etape på papvins turen. Jamen det der sker, det er, at vi drikker en liter papvin på tid. Vi er en del mennesker, der igennem en årrække har afholdt papvins-VM dagligt på Roskilde. Og det går simpelthen bare ud på at drikke sådan en liter papvin, og ja, så starter festen. Ja. Hvad får du ud af at deltage i VM? Noget af det mest vidunderlige brætter. Der er ikke så mange regler. Det skal drikkes fra en karton som den her. Man må ikke modificere den, inden man går i gang. Så det skal drikkes ud af kartonen, som den er. Og så er der den regel, at man først må starte, når Ennio Morricone, The Good, The Bad and The Ugly er spillet halvt færdig. Og så trækker folk på samme tid, og så starter festen. Vi har gjort det siden 2001, og det startede egentlig bare, fordi ølpriserne var så høje, så vi skulle have noget andet end de øl, man kunne købe derop. Og ja, men så sad vi tre gutter tilfældigvis med en papvin hver, og så spurgte vi, hvad skal vi se, om der bliver først færdig, og så det var så det, der skete. Og, ja.